sidste 3-4 døgn har vi jo set voldsomme billeder af en stormflod, der er skyllet ind over Danmark. Det er jo fra øst. Nu står vi jo her i vest Danmark her. Den stormflod havde meterhøje vandstigninger. Flere steder var der 100 års hændelser. Vi havde diger, som desværre brød sammen, og huse og butikker og veje, som blev revet væk eller oversvømmet. Det er en dybt, dybt alvorlig situation. Videnskaben og de prognoser og de scenarier, vi har, de taler deres tydelige sprog. Vi er nødt til at forberede Danmark på mere voldsomt vejr, som følge af højere vandstande, og også på kraftigere stormfloder, og det gælder om det er øst eller vest. Mange steder er vores kommuner i fuld gang, og det er flot, og det er super, super godt. Men vi skal lave en scanning af, hvor er det, det halter? Hvor er det, vi mangler? Hvor er det, staten skal gå ind og konkret hjælpe? Og det bliver selvfølgelig også de steder, hvor skadesomkostningerne, de potentielle omkostninger, vil være størst. Punkt nummer 2 i vores plan er en forlængelse af kystbeskyttelsespuljen. Det er en pulje, der har været indtil nu, som har været en fremragende succes. Der har været masser af kommuner og konkrete projekter, som har søgt, og vi lægger op til at forlænge den pulje med 150 millioner kroner, således at vi kan give en ekstra skub til lokale projekter, som kan blive til virkelighed. Og det vil vi konkret udbyde næste år, så vores kommuner kan søge om midler til lokale projekter. Erfaringen viser, at man kan få mellem 10-45% af sin lokale dige eller andre projekter finansieret fra statens side til at støtte de her projekter. Men vi kan også se, at vi har et pres på vores vestvendte kyster. Hvert eneste år vil Vesterhavet æde 8 meter af kysten, hvis ikke vi sætter ind med sandfodring. Det vil også give risiko for oversvømmelse i baglandet, i byer længere nede af kysten, Ringkøbing og Skjern for eksempel. Så derfor så afsætter vi 1,1 milliard kroner til over en 5-årig periode til sandfodring, som netop beskytter her, vi står nu her, nemlig vestkysten og dermed store dele af Jylland. Og skruer vi tiden 50 år frem, så ved vi jo, at en 100-års hændelse nogle steder på vestkysten bliver en 15-års hændelse. Det er vi jo nødt til at forberede os på allerede nu. Sidste udfordring, jeg vil fremhæve her i klimatilpasningsplan 1, er afgørende for rigtig mange husejere, og det er også mange steder inde i landet. Det er grundvandet, der stiger. Vi kan se, at grundvandsspejlet de sidste 30 år nogle steder er steget med 1 meter, og i dag har vi 450.000 boliger med under 1 meter til grundvandsspejlet i langt størstedelen af året. Det svarer til næsten halvdelen af alle parcelhuse herhjemme. Det vil sige, at vandet der kommer nedefra, kan ikke løbe nogen steder hen, og det risikerer jo at give varige, alvorlige skader på huset med røde, med skimmelsvamp og selvfølgelig også helbredsmæssige problemer. I dag er det den enkelte boligejer, der skal løse problemet. Men det er uholdbart. Det er et kollektivt problem. Derfor må der kollektive løsninger til. Og derfor vil vi fremsætte et lovforslag, der gør det muligt at anlægge det, der hedder kollektive omfangsdræn. Altså konkrete dræn under neden af under vores boliger. Og det bliver konkret spildevandsselskaberne, der står for det og sænker grundvandet i de større boligområder, hvor der er behov for det og hvor det samfundsøkonomisk er klogere at handle kollektivt. Og endelig så vil jeg sige, at klimatilpasning, det hedder jo klimatilpasningsplan 1, og det gør det af en grund, nemlig jeg forventer, at vi kommer til at lave flere planer på skuldrene af denne. Det er den første samlede plan her, men med de klimaforandringer, vi ser, der vil behovet stige, og der vil være behov for nye planer, vi kan bygge ovenpå her, og derfor nedsætter vi også i, som led den her plan, et embedsmandsudvalg, som kan rådgive skiftende regeringer om udfordringer og risici, nye teknologier, nye løsninger, således vi kan tage de næste skridt i fremtidige klimatilpasninger.